Velkommen til Nuuk Kunstmuseums virtuelle omvisning i den grafiske udstilling. Den 1. oktober 1972 åbnede Grafisk Værksted i Nuuk. Det blev senere til Grønlands Kunstskole. Helt op til i dag er det den første og eneste billedkunstuddannelse i Grønland. Alle kunstnere i dette rum er uddannet fra kunstskolen, flere har undervist der. Det var ikke tilfældigt, at grafikken var omdrejningspunktet for værkstedet. Initiativtagerne og grundlæggerne Bodil Kålund og Hans Lynge var inspireret af værkstedet i Cape Dorset i Canada. Her opbyggede man et professionelt værksted og galleri på inuiters traditionelle evner for udskæringer og overførte det til teknikken stentryk og senere andre grafiske teknikker. Anne Birthe Hove er en betydningsfuld kunstner inden for det grafiske medie. Hun var en af de første elever omkring Grafisk Værksted og virkede i mange år som underviser ved Grønlands Kunstskole. I sit virke som lærer og kunstner inspirerede hun mange af de yngre kunstnere. Igennem hele sit kunstneriske liv udforskede og fordybede Hove sig i grafiske teknikker og i sit motivvalg, ofte i gentagelser. Hendes motiver er de eksistentielle eftertænksomheder, med titler, der spiller med og imod værkerne. Dette spil skaber rum i værkerne for tænkning og fortolkning. Nuuk Kunstmuseums samling huser 14 tryk af Sametiak af Anne Birthe Hove. Hver søndag kl. 10 gennem et år fotograferede Anne Birthe Hove Sametiak samme sted fra. Fotografierne blev overført til en behandlet kobberplade, der efter vask og ætsning kan tage aftryk med trykfarver. Anne Birthe Hove har trykt fjeldet i forskellige farver på bomuldslærred. Sametiak toner frem med og uden skyer, med og uden sne, i forskellige formationer. Nogle af fotografierne er ens, og trykfarverne forskellige. Farveskiftene kan sammen give et indtryk af et blinkende lysbilledshow, men hvor motivet forbliver det samme som ved et lyskryds, der skifter farve.